Ensom og ensom. Er det ikke bare fedt? Er det ikke bare fedt? Jo, det er. En til af. Kæd ind med en venlig ligegyldig knæveren. En til af. Bestemmer over fjernbetjeningen. En til at stille en åndssvagt krav, man alligevel gider opfylde. Ene går stærk. Alenetid. Single-liv. Selvstændighed. Bare sig selv. Sig selv nærmest. Jeg blev fjernet hjemmefra, da jeg var barn. Og ned på børnehjem i 4 år. Og så kom jeg så hjem igen. Og siden dengang, og siden da har hun passet ekstra godt på mig. Nærmest overbeskyttet mig. Ja, det må hun blive også. Ja. Så det er ligesom derfor. For jeg har ikke oplevet noget som helst i den tid, jeg levede med min mor. Det var et fængsel, kan man sige. Hun måtte ikke engang komme ud. Eller noget. Så mistede jeg hende. Igennem 26 år. Så er det, at skæbnen har valgt at sætte mig på den ultimative prøve. Jeg skal prøve at leve et liv